Mark, du skal have albuen op på bordet. Ja. Du er så dygtig. Ej, det var begge albuer, Mark. Det var rigtig flot, det der. Ej, kæft, mand. Ej, gør et eller andet sjovt, mand. Kom nu, mand. Mark, pas på den albu der. Kom nu. Gør et eller andet. Ja, det er fint nok. Det finger ind i øret på Bo. Kom nu. Kom nu, mand. Kom så for helvede. Ja, kom nu, mand. Så gang i. Op med hovederne. Yeah. Yeah. Who's your daddy? Kan I få hvad, dreng? Det er en rigtig fotograf. Ja, der går lige et minut endnu. Og glemte at sige, det var video.